Ensomhed er et stigende problem. Hver fjerde ældre føler sig ensomme, og studier viser, at langvarig ensomhed er lige så sundhedsskadelig som at ryge 15 cigaretter om dagen, eller at være afhængig af alkohol. Ensomheden opstår, når mennesker føler sig alene og har behov for samvær og nærvær. Derfor arbejder Røde Kors Odense hele tiden på at bekæmpe ensomhed gennem samvær, nærvær og tryghed. Hver dag gør vores mange engagerede frivillige en stor forskel for ældre, familier og psykisk sårbare. De frivillige gør en stor forskel i vores butikker og sortering, samt samaritter, førstehjælpsinstruktører og hjælpere ved indsamlinger. Nørklerne mødes for at lave håndarbejde og nørkle. I de mange timer, der strikkes og nørkles, bliver båndet tættere mellem kvinderne. For nørklerne handler det nemlig om at have omsorg for hinanden. Det er bare det bedste sted, vi har været. Jeg er glad ved at komme herud. Nu har vi lige haft næsten 2 måneders ferie. Nej, hvor jeg længes efter at komme herud. Vi strikker i det garn, vi får en, ikke? Men det kommer også meget en gang imellem, men ikke altid. Men så køber vi også noget selv, altså bare for at komme til at strikke, ikke? Og så får vi så kaffe, det giver Røde Kors. Og så brød ned fra cafeteriet. Før sommerferien, der holder vi så sådan en lille hygge. Og så op til jul holder vi også sådan en lille hygge der. Det er bare dejligt. Røde Kors Odense har startet flere sociale caféer for ensomme ældre. Caféerne giver de ældre mulighed for at komme ud blandt andre og være en del af et fællesskab. I caféerne er det altid fuld af snak, latter, sang og samvær. Vi hygger os meget, og så synger vi. Og jeg er meget imponeret over det, altså alt det, de finder på, at vi kan lave her. Det er jo dejligt at vide, at der foregår så meget forskelligt. Det er en meget stor forskel. Jeg vil være meget ked af, hvis det holdt op igen. Der skal være bueopvisninger, og vi skal have en julefrokost. Og så kommer der nogen og synger, måske et børneoptog af det der Lucia inden jul. Og jamen altså, der var mange forskellige ting, og det er bare dejligt. Tryghed, nærvær og samvær er i høj kurs, og det kan blandt andet opnås via vores kvindenetværk, ledsagertjeneste og samtalegrupper. Det kan også opnås, når man bare er 2. Frivillige i besøgstjenesten møder hver uge ældre, der er isoleret i deres eget hjem. Besøgende er en uundværlig kontakt for den ældre, og det betyder alt for dem at have kontakten til en frivillig. Det er vældig godt. Jeg er meget glad for at have en besøgsven, når man er alene, og børnene bor langt væk. Det er vældig godt. Der sker jo lidt mere. Jeg besøger Ulla hver tirsdag, og det er dejligt, vi sidder og hygger os, snakker meget og drikker kaffe. Mange ældre er alene, når de går bort, og har brug for en, der kan sidde hos dem. Pårørende kan også have brug for aflastning i den svære tid. Frivillige fra vågetjenesten er til stede de sidste timer og skaber ro og viser omsorg på dødslejet. Ved at lade lokalsamfundet danne rammen om det sociale samvær, afprøver projekt Mere Naboskab forskellige veje for at forebygge og reducere ensomhed. Målet er, at naboer lærer hinanden at kende og sammen i gang sætte aktiviteter, der skaber fællesskab. Folk skal være noget for hinanden og ikke sidde alene derhjemme. Når helbredet begynder at skrante og bentaget ikke er, hvad det har været, så skal det være let at mødes med andre, der bor omkring en selv. Kabysen er et tilbud til psykisk sårbare, hvor de kan komme og have socialt samvær omkring et varmt måltid mad og få sig en god snak med andre. Altså jeg selv brugte jo meget aftenstilbud, dengang aktivitetshuset sagde, da de slukkede, så manglede der jo lige et sted jo. Og det var jo så en del andre brugere, der også synes jo. Og så til sidst fik den her forening her. Altså nogle de sidder og hygger sig og spiller pool, og nogle sidder inde ved computer. Og så har vi haft en poolturnering. Så har vi været ude ved et af de frivillige landsteder en søndag og hygger os med grill og hjælper folk til med maden. Og så er vi omkring mellem 6 og halv 7, så spiser vi. Og så hjælper vi bagefter med at vaske op og rydde af. Det er de frivillige store engagement, omsorg og lyst, der betyder, at Røde Kors Odense kan gøre så stor en forskel for andre.